dag skal handle om produktet Prøv Mundtligt. Når man går ind på matematikensunivers.dk, så kommer man ind på den her side med alle forlaget matematiks digitale produkter, og her finder vi knappen for Prøv Mundtligt. Når man klikker på knappen, så vil man blive bedt om at indtaste sit Unilogin, og derefter så vil man blive taget direkte ind til siden. Når man kommer ind på Prøv Mundtligts forside, så ser den sådan her ud. Her vil du kunne se alle de helt færdige prøvesæt fra forlaget matematik, som er lige klar til brug. Når man klikker ind på et prøvesæt, så kan man se, at der her er alle de prøvesæt, som er bare lige klar til brug. Men som regel, så vil man rigtig gerne lave sine egne. Man kan ved de færdige prøvesæt og se, hvis der ligger nogle færdige prøvesæt, som man sammen har udviklet på skolen, og som man har delt med hinanden, så skelner den mellem de færdige prøvesæt fra forlaget matematik og de færdige prøvesæt fra ens skole. I menuen heroppe er der allerførst et punkt, der hedder prøvesæt. Her har vi, som vi startede med, de færdige prøvesæt, og det vil også være her, at du kan finde dine egne prøvesæt, altså de prøvesæt, du har lavet gennem tiden. Her kan I se, at jeg har en masse liggende. Hvis man ikke har lavet nogen endnu, så er der selvfølgelig ikke nogen. Når man gerne vil oprette et prøvesæt, som man vil bruge til sin prøve, så kan man klikke på opret prøvesæt. Man giver den så en titel. Det kan være, at vi kalder den prøven 2025. Man giver også udtryk for, hvilken klasse det er. Vi kan kalde den 9A. Og hvornår er datoen for prøven. Lad os bare sige, at vi har marts, det er nok over i juni måned, så kunne vi sige, at det var den 12. juni. Hvis jeg har lyst til at skrive en lærerkommentar, så kan jeg gøre det, men det er altså ikke nødvendigt. Hvis jeg klikker på det med et lille flueben her, så bliver prøvesættet gemt på skolen, og mine andre kollegaer kan se den under færdige prøvesæt. Jeg trykker så gem prøvesæt, og nu har jeg ligesom lavet overfrakken. Man kan se her, hvad det er, hvad det er for en prøve, jeg gerne vil lave prøvesæt til. Og man kan også se, at jeg har ikke knyttet nogen oplæg til endnu. Hvis jeg så trykker på opret nyt prøveoplæg, så kan vi se alle de prøveoplæg, som forlaget matematik er ejer af. Og her kan man se alle de overordnede overskrifter, altså som der ligger her. Der vil der under hver titel være forskellige deloplæg, som man kan koble sammen. Man kan her på forsiden lige læse for eksempel titlen Coca-Cola. Så kan man også lige se, hvad handler det prøveoplæg om. Der er både noget med emballage, noget med pris og indhold. Der er noget regning, noget design. Der er lidt grænsehandel, hvis man tager til Tyskland og køber cola, og noget omkring energiholdet i cola. Når jeg så trykker, så kan jeg se, at der er altså 6 deloplæg knyttet til det her overordnede tema. Og herfra kan jeg så åbne på den lille pil her og se både hvilket indhold er der, hvad er det eleverne skal arbejde med, og hvilke færdigheds- og vidensmål knytter det her deloplæg så til. Der vil så ved hver deloplæg være en lille introduktion. For eksempel står der her, at der på lageret er ankommet paller med Coca-Cola, og deloplægget går ud på at undersøge, hvilken form for sodavandsemballage, der er mest pladsbesparende i forhold til mængden af sodavand på en palle. Der er så en masse bilag til. Der står lidt om her, hvor mange
Coca-Cola kan det være i de forskellige størrelser på paller med videre. Der er også noget omkring dimensioner og vægt. Og der er også lidt omkring dimensioner for en palle. Som lærerkommentar står der også lidt om, hvordan man kan differentiere den her opgave, og hvilke spørgsmål man kan stille ind. Hvis jeg nu tænker, at den kunne da være rigtig interessant, det her deloplæg, så sætter jeg et hak herude i flowbenet, og vi anbefaler cirka 2 deloplæg per prøveoplæg. Så kunne man sige, når man måske vil jeg også arbejde lidt med, hvornår man får mest for pengene, og igen er der forskellige bilag til eleverne. Når jeg lige har kigget dem alle sammen igennem og besluttet mig for, hvilke deloplæg jeg vil koble sammen. Nu kan vi sige, at jeg også tager deloplægget her. Så giver jeg titlen et prøveoplæg. Jeg kan se, jeg kunne for eksempel kalde den prøveoplæg nummer 1. Den fortæller mig, at temaet her er Coca-Cola. Og igen, hvis jeg vil knytte en lærerkommentar, så kan jeg gøre det. Herover kan vi se, at jeg lige nu er ved at lægge det her deloplæg ind i det prøvesæt, som jeg før kaldte prøven 2025. Når jeg trykker gem, så har jeg mit første prøveoplæg klar, og der er en overskuelig metadata her, så jeg ligesom kan holde øje med, at jeg dækker de færdigheds- og vidensmål, som også er nødvendigt. Det er jo forskelligt, hvor mange prøveoplæg man skal have fra klasse til klasse, men lad os da lige sætte en enkelt en mere på. Jeg tager for eksempel familien Skov køber hus. Her kan I se, at der er hele 10 deloplæg, som kan kombineres på forskellige måder. Det er altså muligt for mig at lave rigtig mange prøveoplæg ud af det her. Igen kan jeg lige kigge igennem, hvad kunne jeg godt tænke mig, at eleverne skulle arbejde med. Og når jeg har valgt de 2 deloplæg, som jeg synes kunne være interessant for netop det her prøveoplæg, vi kunne sige, at det var trappen op til altanen og altanens trappe. Så skriver jeg her, det er jo så prøveoplæg nummer 2. Temaet familien Skov køber hus. Igen, jeg kan knytte en lærerkommentar, hvis jeg vil. Og så trykker jeg gem. Nu har jeg så 2 prøveoplæg inde i mit prøvesæt. Når jeg nu har knyttet det antal prøveoplæg til, som jeg har brug for, så kan jeg printe en oversigt over de prøveoplæg, jeg har med, som kan sendes med til sensor. Det giver en fin og overskuelig oversigt over, hvad er det for nogle prøveoplæg, jeg har med at gøre, hvad er indholdet i dem, og hvilke færdigheds- og vidensmål dækker de. Herinde i mine prøveoplæg kan jeg nu se her, at jeg nederst har prøven 2025. Printet en oversigt, som er rigtig fin at give med til sensor. Så skal jeg også printe min prøveoplæg. Og når jeg åbner for eksempel prøveoplæg nummer 1, så er der først den information, som jeg indtastede til at starte med, altså klassens navn og dato for prøven. Dernæst så er der prøveoplægget og de 2 deloplæg vedhæftet. Heroppe i højre hjørne, der kan jeg generere et prøveoplæg til eleven, og det vil så få en visning, som er hensigtsmæssigt for en elev, og er lige til at printe ud i pdf-format, eller man kan vedhæfte digitalt, hvis man har et sted, man deler med eleverne. Det som portalen gør, det er, at den kobler det sammen til en pdf, så man altså har en startside, og herefter introduktionen, hvor eleverne har mulighed for at lave en disposition for, hvordan de vil gribe opgaven an. Og hernæst kommer selve deloplægget samt de tilhørende bilag. Og
dem var der jo mange af i det første prøveoplæg. Prøveoplæggene er konstrueret sådan, at det også er muligt at inddrage forskellige konkreter. Det kunne jo for eksempel i det her tilfælde være optimalt at tage nogle dåser med, nogle flasker med, så eleverne kunne prøve af, hvordan det fungerer. Jeg har sågar haft en palle med inde i eksamenslokalet, så eleverne kunne afprøve, hvordan de kunne stable på pallen. Det er rigtig interessant. Som I kan se, så ved siden af knappen står der også generer oplysninger til lærer og sensor. Og der sker det samme, at når man trykker på knappen her, så vil portalen sammensætte oplægget, sådan som det vil være hensigtsmæssigt, at det ser ud for lærer og sensor. I princippet er det samme prøveoplæg, men der vil være idéer til spørgsmål, man kan stille eleverne, eller differentieringsmuligheder, så I kan se, at det ser ud på samme måde med en forside. Og her vil der så stå lidt om, hvad er det eleverne arbejder med, hvad er det for nogle mål, der er interessante. Nu har vi kigget nærmere på fanen prøvesæt, som jo er en nem måde og overskuelig måde at få sammensat sin mundtlige prøveoplæg. Man vil kunne gøre det samme med prøveoplæg nummer 2. Så vil jeg gå ind her og generere til eleven, eller generere oplysninger til lærer og sensor. Og her kan I se, det var de 2 deloplæg, trappen op til altanen og altanens trappe, som jeg knyttede til mit prøveoplæg om familien Skovs hus. Over i temaer herovre, hvis vi går videre til fanen temaer, så kan I se, at de skelner mellem temaer og øvetemaer her. Temaerne er dem, som vi udvalgte prøveoplæg fra før, og vi anbefaler, at man holder de 2 ting adskilt, sådan så at man ikke i den daglige undervisning har arbejdet med nogle oplæg, som så senere, at man gerne vil bruge dem til prøven. Så hvis man nu ser, at temaerne, jamen det er dem, vi bruger til prøven. Der er rigtig mange muligheder her. Der er 13 forskellige titler, som hver især indeholder mellem 5 og 10 titler, som kan kombineres 2 og 2. Så det kan blive til rigtig mange prøveoplæg. Og ud over temaerne, som vi vil anbefale, at man bruger til prøven, jamen så er der også fanen øvetemaer her. Når man klikker på øvetemaer, jamen så er det temaer, som med stor fordel kan bruges i den daglige undervisning. Der er både temaer, der er opdelt efter kompetencerne, og så er der også nogle temaer, som går på et specielt emne, for eksempel fold en æske. Der vil man opdage, og vi kan lige prøve at gå ind på fold en æske, at der er et deloplæg knyttet til, og det handler om, at 2 deloplæg er rigtig godt til prøven. Et deloplæg passer rigtig godt til en matematiktime i dagligdagen. Så øvetemaerne indeholder som regel kun et deloplæg, så man er sikker på, at man kan bearbejde det i den daglige undervisning. Det fungerer på samme måde. Der er en introduktion og lidt omkring, hvad for nogle mål det knytter sig til, og så ligger der et deloplæg, hvor der er spørgsmål og undersøgelse til eleven, og så er der de bilag, som man har brug for. Måske kan I se, at der hernede står hent som pdf, og det vil sige, at man kan hente hver del af prøveoplægget som en pdf. Så nu har jeg så hentet introduktionen.
På øvetemaerne er der også i introduktionen den her lille kasse til disposition, så man ligesom får øvet eleverne i at lave en god disposition over den opgave, man skal til at i gang med. Har et ønske, eller allerede har måske lavet nogle opgaver, som man synes, de kunne være rigtig fine at have herinde også, og dele med hinanden, så kan man i mine temaklæder oprette sine egne. Man trykker blot her på opret temaklæde, og så kan man give sit prøveoplæg eller sit øveoplæg en titel, en beskrivelse, man kan sætte tekst ind og billede ind. Og så kan man jo så krydse af, om man vil dele det med sine kollegaer, og om det er et øvetema, eller om det er noget, man gerne vil bruge som prøvetema. Herefter trykker man gem og luk, og så vil man kunne finde det i sine egne temaklæder, og dermed også kunne bruge det i dagligdagen. Så vil det få samme udseende som de andre opgaver. På menuen prøvesæt, som er her, hvor du laver din prøvesæt klar til en eventuel prøve. Vi har også kigget på menuen temaer, hvor du finder øvetemaer til dagligdagen. Du finder temaerne, som du kan vælge imellem til prøverne, og du kan oprette dine egne temaer, enten til dig selv eller dele med dine kollegaer. Hvis du ikke ønsker at printe pdf'er ud, men du derimod ønsker at tildele opgaver til eleverne, så de får dem elektronisk, så er det her i menupunktet Tildelinger. Du kan oprette en tildeling ved så at vælge det prøveoplæg. Vi kan jo tage Fold en æske. Jeg trykker så på Tildel herude og giver det en titel. Det kan være, at det hedder torsdag den 1. maj. Så ved jeg, at det er der. Øvetemaet hedder Fold en æske. Jeg kan her se, at 9. Y og 9. C, de har allerede arbejdet med det her øvetema. Jeg kommer altså ikke til at genbruge et øvetema til den samme klasse, fordi maskinen her fortæller mig, at der er nogle klasser, der allerede har arbejdet med det her tema. Hvis jeg så ønsker at tilknytte en klasse, så kan jeg jo søge på en klasse og sige, at jeg vil gerne lige se, der var 9. sæt, og så klikker jeg, og så kan jeg vælge, hvilke elever fra 9. sæt jeg ønsker skal have tildelt det her øvetema. Jeg kan også skrive, hvornår de skal have det tildelt, og jeg kan give nogle elever flere deleoplæg end andre elever i klassen, så det vil sige, at man kan differentiere på mulighederne der. Under mine tildelinger, der kan jeg jo så se her, hvilke forskellige opgaver jeg har tildelt forskellige klasser gennem tiden, og jeg kan se, hvornår den er startet og hvornår den er sluttet. Herovre i hjælpefanen, der kan du finde videovejledninger, så hvis du sidder fast og tænker, der er noget, jeg ikke kan finde ud af her, så er der videovejledning at hente. Man kan også få vejledninger som pdf, det vil sige, at hvis du gerne vil læse dig til det, så kan du også gøre det. Vi har også spørgsmål, som ofte er blevet stillet, som du finder svar på her. Og ellers så kan man også kontakte os, hvis man har brug for hjælp, eller der er noget, man har spørgsmål. Mere end 80 delemner alt i alt fordelt på de 13 temaer til prøveoplæg, og der findes alt fra arbejde med sodavand til huskøb, til koncerter, til ferie, til skolegård, til idrætsarrangementer
aktiviteter og klima, så det er bare med at slå sig løs. Med 80 delemner er det altså muligt at lave rigtig mange prøveoplæg blandt de her temaer. Det er at kigge temaerne igennem og udvælge dem, man synes, der passer allerbedst til sine elever. For der skal altså ikke mange klik til for at lave et prøveoplæg her i portalen. Det er blot at skrive titlen og så udvælge de deloplæg, man ønsker at trykke hjem. Og så har man dem altså på sin oversigt lige nemt til at enten printe ud, tildele digitalt eller sende som pdf til censor. I må have rigtig god fornøjelse.